Hej, kunne du ikke godt tænke dig at prøve at lære at tegne brødrene hundelort? Det er nemlig ikke så svært. Det er nogle små ledsbyfluer, og samtidig så kunne jeg lære dig at tegne på brun papir. For hvis man tegner på brun papir, så kan man male med hvid og sådan noget, men at det kræver, at du både har noget hvid maling og en pensel og brun papir. Og, men man kan også bruge pap. Altså hvis du nu for eksempel har en gammel papkasse eller sådan noget, så er det, og du må tegne på den selvfølgelig. Så kan du bruge den, og så skal du altså have en pensel. Og jeg har også noget hvid maling, men man kan altså bruge vægmaling. Du skal bare bruge en lille smule maling. Nå, men hvis ikke du har brun papir og pensel og maling, så tager du hvidt papir og en blyant. Og så tegner du, så lærer du at tegne på en hundelort, og så kan du se, hvordan jeg gør det, når jeg maler med hvid farve og sådan nogle ting. Det skal du bare se her. Det er rigtig nemt. Så du tegner simpelthen bare en streg. Og så tegner du nedenunder den streg, sådan her to, så er det nogle øjne, som ser sådan lidt sure ud. Og så mine fluer, de har sådan en trompetsnude, så de kan snuse i hundelorten. Og så har de ikke nogen følehorn ligesom Bieber. Men de har sådan en krop, og de står altid sådan lidt med bøjet røde knæ. Og så står de sådan Og nu skal jeg ikke tegne for hurtigt, så du kan nå at følge med. Og man kan godt lave, at de har sådan en mund, og den kan sagtens gå ud over sådan her. Sådan en kæmpe mund med hovedtænder. Så mens du tegner den, så kan jeg jo lige tage lidt maling. Jeg har også sådan noget her. Rigtig maling, men jeg kan altså sagtens bruge helt almindelig vægmaling, en lille bitte smule vægmaling, og bare lidt vand. Og så kan man med penslen her, så kan man male ind i øjet, for pludselig så lyser øjet meget mere, når det bliver hvidt. Det er ret sjovt at arbejde med hvid på farvet papir. Fordi normalt så er det hele tiden, at det bliver mørkere og mørkere, når man tegner. Men når man gør sådan her, så kan man lave noget, der også bliver lysere end papiret. Så det kræver altså en papkasse eller et eller andet. Og der kan man spyfluerne, de er jo sådan lidt sorte i det. Snaskede hundelortsfluer, der lugter lidt. Hvad de lugter? Fordi de hopper rundt i hundelort. Man kan også lave lidt mørkt ind i røret der. Man kan også lave sådan noget lidt lys, hvis man vil gøre det sådan ekstra. Så kan man sådan lave lidt lys om på snaben her. Man kan også lave det, de skinner lidt her på siden her. Man kan også lave de her hvide sko på. Det er det. Hvor er du ulækker? Ja, for jeg vil gerne være ulækker. Ja, der var en af brødrene hundelort. God fornøjelse.